Dette er vores hovedperson. Han hedder Peter. Hej Peter. Peter er leder af en typisk dansk virksomhed i rivende udvikling. Udvikling er jo dejligt, men også krævende. Det stiller specielt store krav til, hvordan tiden bliver prioriteret. Peter har mange gange en følelse af, at han er blevet styret af omstændighederne, i stedet for selv at styre dem. Uden den rigtige sparring og værktøjer, kunne Peter ikke rigtig opnå det, han gik og drømte om. Han meldte sig derfor på noget uddannelse og fik endda hjælp af en konsulent et par dage. Alt sammen i håb om, at det kunne hjælpe ham videre. Men det var stadig svært at få prioriteret rigtigt i hverdagen. Fordi den daglige drift gjorde, at han hurtigt faldt tilbage i samme spor som før. En dag fandt han Income, og det forandrede alt. Se, det geniale ved Incomes model er, at du får professionel forretningsudvikling i øjenhøjde gennem et længerevarende partnerskab, og så til priser, som aldrig før er set i branchen. Der er løbende sparring, udvikling og opfølging over et helt år, og så endda leveret på yderst fleksible vilkår, så det også passer ind i din hverdag. Derved får vi skabt en rigtig god fordeling mellem drift og udvikling, og vi sikrer samtidig, at de forskellige tiltag bliver forankret i hverdagen. Incomes forretningsagent hjalp Peter med forskellige indsatser og kompetencer inden for strategi, organisationsudvikling, salg, ledelse og medarbejderudvikling. Resultatet var flere fokuserede og mere effektive indsatser. Det var med til at skabe en bedre udnyttelse af det forretningsmæssige potentiale og dermed en øget omsætning og bedre bundlinje. Kender du en ligesom Peter? Måske er du Peter. Incomes forretningsmodel gør det nu tilgængeligt for alle virksomheder at få råd til hjælp, uanset størrelse. Gå ind på income.dk og se nogle af vores kundeudtalelser og priser. Og book en uforpligtende kop kaffe.